Der har vi jo Kokstadskibet. Ja, imponerende. Nej. Hvis det her det er Kokstadskibet. Udlandet fra det er imponerende. Altså, hvordan de har fundet det skib der. Det er Kokstadskibet. Og vi har ikke taget til Norge, vi har taget til Danmark. I Danmark, imponerende skib. Imponerende skib. Udlånt. Så står der bare Kokstadskib. Imponerende. Imponerende. Kokstadskib. Kokstadskibet. Cirka år 900 til 905 før vores tidsregning, eller efter Kristus. Efter Kristus. Imponerende. Udlånt fra Norge. Der står der Oslo Museum. Imponerende.